Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave på kanalen lige for tiden. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave. Jeg har ikke nogen idé om, hvad fanden jeg skal sidde og tage mig til her på kanalen. Min idé var, den første video, jeg lavede, at jeg vil lave video omkring i hvert fald hver anden dag, men det får jeg slet ikke gjort. Går det pænt langsomt her for tiden. Musikken er gået i stå. Eller, jeg ved ikke rigtigt. Jeg laver stadig lidt. Jeg sidder og arbejder faktisk på hvad fanden er det hedder? Mashup på en techno-sang med noget lyrik ind under. Men det går så stille og roligt. Det er ikke nogen problemer med det. Men jeg ved ikke rigtig. Ideen var, jeg har fået en idé af mine kammerater, at han sagde, at jeg skulle lave nogle tutorials om, hvordan man cracker ting, programmer, spil. For eksempel, han sagde for eksempel, at han ville lave en jailbreak video, hvordan man jailbreak en iPhone, iPod, PS3 eller sådan noget. Men hvorfor skal han lave det, hvis der ikke er nogen af jer, der gider se på det? Det er jo kun spild af tid. Jeg synes ikke, det går lidt langsomt også med subscribers. Jeg ved, det er nok derfor, vi ikke nogen lavet nogen videoer. Men så var det også sødt lige at sætte det link rundt, jeg I sidder og ser på nu, til nogen. Så hvis jeg kommer op, jeg ved ikke. Jeg vil nok lave et til jer i dag, hvordan man cracker et eller Guitar IV, har jeg tænkt lidt på. Det er ikke det lidt indviklet. Det vil jeg lave en tutorial om, hvordan man cracker det, så jeg håber I ser med i aften. Jeg tror, jeg kommer ud omkring 8-9 tiden eller sådan noget. Jeg ved det ikke.